når vi projicerer en vektor A ind på en vektor B, så får vi en projektionsvektor, kan man sige. A projiceret ind på B. Dens længde kan man beregne med den her lille formel. Og jeg siger lille, fordi den er meget mindre end den formel, hvor man beregner koordinaterne til den her projektionsvektor. Det er måske en lille smule mærkeligt. Men det skal vi lige have opklaret her i det her bevis. Vi ved jo, at når vi projicerer en vektor A ind på en vektor B, så er den lige med skalarproduktet af vektor A og vektor B, divideret med længden af vektor B i anden, som giver et tal, og det ganger vi så med vektor B. Så når jeg skal finde længden af den, så kunne jeg jo bare finde længden af den. Og det er det, vi har skrevet op her. Men det viser sig altså, at vi kan forsimple det udtryk skridtet herfra og hertil er en lille smule mere bøvlet, end man lige tror. Så det vil jeg lige illustrere med nogle tegninger, hvad der sker. Det her er længdetegn, fordi det, der står herinde, det er den projicerede vektor. Og den projicerede vektor står som en konstant gange vektor b. Konstanten er en bryg. Lad os lige prøve at se på den situation. Nu tager jeg bare et konkret eksempel. Lad os sige, at vi har længden af en vektor, som hedder minus 2 gange vektor v. Her har vi en vektor v. Minus 2 gange v, det er jo denne her vektor. Sådan lidt håndtegnet. Fordi den vender den anden vej, fordi der står minus, og den er dobbelt så lang, fordi at der står 2. Og nu sagde jeg jo lige dobbelt så lang, fordi at der står 2. Så længe vi snakker længder, er vi sådan set lidt ligeglade med, hvad vej de vender. Vi snakker kun om, hvor lange de er. Og det er det, der er nøglen til at få det her tegn splittet op. Vi kan nemlig indse, at det her må være det samme som den numeriske værdi af minus 2. Og så øget bare ganget længden af vektor v. Altså, at vi tager jo bare længden af den oprindelige vektor, og så ganger vi bare det med 2. Vi skal prøve at undgå at tage hensyn til det her minus, fordi det betyder bare, hver vej den anden vektor vender. Havde det for eksempel været plus 2, så havde den bare gået sådan her, men længden havde jo været den samme, nemlig to gange den oprindelige. Så hvordan kan vi nu undgå det her med, at vores fortegn forstyrrer? Jo, vi sætter bare numerisk tegn om det. Så med andre ord er der to måder at bestemme længden af denne her vektor på. Den ene er bare at tage længden af den, det er det, der står her. Den anden måde er at tage længden af den oprindelige vektor, som er denne her. Og så bare gange det med den numeriske værdi af det tal, vi gangede den oprindelige vektor med. For så får vi jo noget, der er dobbelt så stort. Så jeg har lige væsket lidt, fordi jeg vil prøve at lave lidt flere mellemregninger. I første omgang vil jeg lige prøve at skrive det her op for vores situation. Det vil jo betyde, at jeg skal bare tage taldelen her og sætte i nummerestegn. Så det gør jeg lige. Jeg tager altså taldelen, som er vores brøk af skalarproduktet a b, vektor a prik vektor b, divideret med længden af vektor b i anden så numerisk tegn slut. Numerisk tegn, fordi det her inde det er tal. Og det skal jeg så altså gange med længden af vektor b. Nu har jeg gjort det, som vi illustrerede i eksemplet hernede, bare heroppe. Når vi skal regne videre, skal vi lige prøve at se på, hvad der egentlig sker herinde, fordi vi kan slette nogle af alle de her numeres tegn. tegnet går jo hele vejen ned, det vil sige, at det omfatter hele brøken. Men vi behøver faktisk kun at have det heroppe i tælleren. Og årsagen til det er, at der er slet ikke nogen grund til at have det nede i nævneren. Den er jo positiv i forvejen, fordi det er en længde, og længder er positiv. Og sådan er den endda også i anden. Så jeg kan altså bare skrive numerisk værdi af vektor A prik vektor B divideret med længden af vektor B i anden gange længden af vektor b. Når vi er nået hertil, så kan vi se, at vi har altså en numerisk værdi af skalarprodukt. Og det bliver divideret med længden af b i anden, og så bliver det ganget med længden af b i første. Når jeg ganger med længden af b, så ganger jeg op i tælleren. Så den kommer altså herop. Det vil sige, at op i tælleren får jeg den numeriske værdi af skalarproduktet a og b, og længden af vektor b. Nede i nævneren har jeg længden af vektor b gange længden af vektor b. Derfor går længden af vektor b ud med den ene af de to faktorer, der er hernede i nævneren. Så nu har jeg altså bare i min brøk tælleren, det var den numeriske værdi af skalarproduktet, af vektor a og vektor b. Og nu har jeg faktisk kun længden af vektor b tilbage nede i min nævner alt andet er gået ud. Og dermed kan I se, at jeg er nået frem til det, jeg skulle vise. De her to brygger er ens, og de er begge to lige med længden af den projicerede vektor.